Look Good Feel Better er en humanitær forening, der afholder gratis hudpleje- og make-up-kurser for kvinder med kræft. Drevet af 6 store kosmetikhuse, 100 kurser, 10 forskellige steder i Danmark. Vi hjælper 1300 kvinder om året. Her får de undervisning og en flot toilettaske med produkter. De mødes i små hold, og kurset er et frirum med plads til grin og smil. Look Good Feel Betters store aktiv er vores mange frivillige undervisere. Det er dem, der gør kurserne levende, sjove og omsorgsfulde. Vil du også være en del af kosmetikbranchens støtte til kvinder med kræft? Som virksomhed, sponsor eller frivillig? Læs mere på lookgoodfeelbetter.dk. Kosmetikbranchens støtte til kvinder med kræft.